elsker sorgen, hvem der lærer munchen. Jeg skal ud og rundt mig, bryg og vindla, ekstra sundt og krummer. Vil jeg danse en dagens med som færmer, vil jeg komme i hansna sommer.
med deres svenske og norske melodier, men det ligger jo lige for vores egne gamle danske melodier. De findes kun på Færøerne nu, og derfor er det fedt, at vi har de færøske traditioner at lære af. Nu spiller vi kvædet om dronning Dagmars ankomst til Danmark. Hun kommer til Mandø i 1208, og så bliver hun gift med kong Valdemar. Og derfor spiller vi efter dronning Dagmars ankomst et brudstykke fra naboøen Fanø. Første brudstykke, det ældste stykke, vi kender fra Danmark, som stadig spiller til levende tradition. Og så går vi altså desværre over til dronning Dagmars død, der bliver det meget dystert. I kender folkeskolen, fra folkeskolen, dronning Dagmar ligger ude i lige besøg, og det er sådan trist. Og så spooking med englene, der synger for hende. Vi dør englene i dag. Men vi starter med, at hun kommer, og det er helt fint, og hun er dejlig. Tak, og undskyld, hvis vi lige vender ryggen til jer indimellem, fordi vi
vi skal lige være sikre på, at vi følges ad. Vi starter med et færdskvær, der hedder Bresseskværje. Og hvordan er det nu, vi gør det? Vi kan fandme ikke huske, at vi er så gamle. Vi har et forspil, og så tre værelser, og så et mellemspil, og så et efterspil. Jeg siger det bare, at det skal Thank you.
Just what are you?